Jeg startede på forløbet, fordi jeg havde fulgt Carolina i en årrække, udelukkende på webinardelen og deltog i en enkelt endagsworkshop og blev mere og mere draget af hende. Og var også i tvivl, om jeg så skulle tage det her store spring og deltage i forløbet. Og det er det bedste, jeg har gjort. Det har givet mig en indsigt i mig selv, som jeg ikke havde troet var muligt. Jeg er meget konservativ og konservativt tænkende, og der er også flere, der har spurgt mig, hvad sådan en som mig laver her. Men jeg havde brug for at rykke mig, og kunne ikke helt se, hvordan det skulle gøres. Men ud fra det, jeg hørte Carolina sige, tænkte jeg, at det kunne godt være her, at mit tigerspring kunne ske. Den vigtigste ting, der er sket, efter jeg startede på forløbet, er nok samhørigheden med min familie, mine 3 små børn og min mand. Jeg forstår dem bedre med deres, hvad skal man sige, dem som individualister, og det har givet en ro på familiefronten. Og selv børnene spørger nogle gange, mor, hvorfor er du så rolig? Eller hvorfor? Jeg kan sige, at min søn sagde en dag til mig, mor, du er så glad. Og jeg er egentlig en glad person, synes jeg selv, og meget positiv. Men det har givet mig et eller andet, som helt inden, som bare har gjort mig glad. Og givet mig troen på, at alt er, som det skal være. Og det er noget af det, jeg virkelig har taget med fra Carolina, at alt er, som det skal være. Jeg er taknemmelig hver dag. Carolina har gjort mig opmærksomhed på taknemmeligheden i ens liv, og for den man er, og for det man har. Og det er meget, meget taknemmelig. Og i forhold til min forretning har det gjort, at jeg har fået en tro på mig selv. Og netop at være den, jeg er. Og folk vil mig rigtig gerne. Folk vil gerne mødes med mig, have møder med mig, høre, hvem jeg er og hvad jeg kan, og hvordan vi kan hjælpe hinanden. Det er fedt. Det er virkelig fedt. Carolina og jeg er den største dimensionale modsætning, man kunne forestille sig. Men det er så fedt. Altså, hun giver mig så meget af alt det, som jeg ikke troede, jeg kunne få mere af. Det at være i en gruppe betyder, at vi kan støtte os op af hinanden, og hinandens delinger og følelser hjælper utrolig meget til både at spejle en, men også at tænke lidt ud af boksen, eller se tingene på en anden måde. Og det har givet mig en helt særlig overbærenhed i forhold til andre mennesker og rummelighed, som jeg heller ikke har haft tidligere.